du har set umanerligt gammel ud. Jeg husker første halvleg i Rosenborg-kampen, hvor du spillede 43 minutter. Hvor gammel var du rundt regnet på det tidspunkt, hvis du overhovedet kan huske, hvad der foregik inde i din krop? Ståle, han har tit ment, jeg var 50. Nej, korrekt. Det er karrierens efterår, jeg slutter nu. Nej. Fordi spørgsmålet er, når du står her, og den hyldest du fik, da du scorede her i dag, og også da du forlod banen, var der så ikke en lille smule, er der ikke en lille smule fortrydelse ind i dig? Kunne man hive lige 6 måneder længere ud af dig? Det er en beslutning taget ud fra fornuften, ud fra helbredet, men det betyder ikke, at jeg vil følge klubben. Jeg er umanerligt stolt af at være en del af den her klub i 5 år. En eventyrlig rejse, vi har været på. I en stor del af det også. Og tro mig, i hele omklædningsrummet, det tror jeg sagt for alle. Betydningen af jeres tifo, den opbakning, vi har fået for jer, især i det her efterår, igennem hele sæsonen 2010 og 11, har betydet meget for os, at der var snakket meget om det omklædningsrummet. Så stor tak til jer, stor tak til spillertruppen. I kan være stolte. Forhåbentlig er det her første sten af mange, der skal lægges. Jesper, imens du får blomster, tusind tak for alt. Og rigtig hjertelig held og lykke i fremtiden. Så se med godt op på storskærmen. Farvel til søde grønkær, ikke? Søde Jesper, ikke? Ja, nej, var det trist, altså. Jo, du skulle også løbe nok og ned ad den linje, ikke? I mange år, ikke? Nu skal du sgu finde et andet sted at løbe en tur, ikke? Ja, ikke? Nu er der masser af tid, ikke? Så skal du være også ud at sejle, ikke? Ja. Så får du sgu lige et par au pairs, ikke? Som kan passe dine unger, ikke? Skål, søde Jesper. Du har fandme gjort det godt, og skide dig. Vi kommer til at savne dig, Grønkær. Jesper Grønkær, på blomster og elsker mig om Fanklub. Tusind tak for alt. Så mangler vi kun 2 ting, mine damer og herrer. Det er, at holdet skal afsøge en sang for jer, kære fans, om et øjeblik. Men vi skal naturligvis også have kåret årets spiller i FC København. Og til at overrække en buket, så gør jeg herovre, så skal I tage godt imod formanden for FC Københavns Fanklub, fordi det er nemlig alle jer fans, der har stemt på årets spiller. Og hvem er årets spiller i år?